Hej og velkommen til den her lille demo af vores modul, der hedder organisationsstyring og processer. Godt. Det her modul består af en landingsside, som I kan bruge ude i jeres produktion for eksempel, eller på alle jeres skrive på administrationen. Vi har et overblik over jeres primære processer, der ligger her. Billederne kan skiftes ud, så I kan bruge dem for jeres egen produktion for eksempel. Og så ligger der ellers dokumenter hernede af, som jeg kan vælge at skifte rundt imellem. Nedenunder finder jeg vores support eller sekundære processer, som ligger her. Og dem kan man også vælge at skifte ud i og navngive på andre måder, alt efter hvad I gerne vil i jeres organisation. Så hvis jeg står på en computer og skal finde ud af, hvilke dokumenter i vores ISO-system, ledsystem, der har betydning for mit arbejde, så klikker jeg på den proces, jeg er i, og kommer der relevante dokumenter frem hernede. Som I kan se, så er det forskellige typer, men fordi at jeres produktionsmedarbejdere ikke har redigeringsrettigheder, så kan jeg ikke redigere i den. Jeg kan åbne den. Jeg klikker på den, åbner den i en ny fane. Så I kan se ingen redigeringsrettigheder herude. Jeg kan læse mit dokument. Jeg kan også printe det, hvis jeg gerne vil. Og når jeg er færdig, så lukker jeg det bare. Og så er jeg tilbage. Hvis jeg skal bruge noget fra en anden proces, jamen, så går jeg over i den proces. Så får jeg de dokumenter, jeg har brug for hernede. Det samme gør sig gældende med mine supportprocesser eller sekundære processer. Hvis jeg har brug for noget med audit, jamen, så trykker jeg på audit, og så får jeg de dokumenter i jeres ledelsessystem, som er godkendte og udgivet, tilgængelige hernede under. Ja, så det er landingssiden. Lad os lige kigge lidt på, hvor dokumenterne så faktisk kommer fra. Ja. Inde i vores dokumentcenter har jeg alle mine dokumenter. Og de ligger bare i en stor pærevælling hernede. De får et unikt ID. SharePoint, hver gang jeg laver et nyt dokument, får et unikt ID, der ligger der. Jeg har selvfølgelig et navn. Der er en version, der bliver opdateret hver gang, at det dokument bliver godkendt. Jeg kan se, hvornår den sidste er blevet opdateret. Jeg har mulighed for at putte de her processer på. Jeg har mulighed for at lidt tilbage igen her. Arbejde med mit dokumentniveau. Hvornår skal den gennemgås igen, så jeg kan få sendt en automatisk mail ud til den ansvarlige. Og alle mulige andre ting her. Og så har jeg min ISO'er. Så jeg kan putte mine paragrafer på. Der er mulighed for at putte ekstra ISO'er på, eller måske nogle andre krav. Det kunne være nogle kundekrav, det kunne være ISG, det kunne være NIS 2. Det kunne også være EPQP, der kunne komme på hernede af. Og så også, hvis der er nogle kommentarer fra de sidste gange, den har været arbejdet. Det er sådan det, der er på. Men der er uendelig mange muligheder for at sætte lige præcis det på, I har brug for på jeres dokumenter. På det her bibliotek er der tjek ind og tjek ud på. Det vil sige, at for at jeg kan opdatere dokumenten, så skal jeg tjekke den ud først, så den er tjekket ud til mig. Jeg kan arbejde på den, tjekke den ind igen. Og når jeg tjekker den ind igen, skal den sendes til godkendelse hos en godkender. Og det er først, når den så er godkendt, at den godkender, at den bliver synlig på forsiden, som vi så før. Indtil at den er godkendt, så vil man kunne se den sidste godkendte version tilgængelig for alle andre, end den, der så arbejder med det. Så det er vores procesoverblik og dokumentationsstyringsportal, som man kan enten købe som modul, eller få implementeret og tilrettet, ligesom det passer til jer i jeres virksomhed. Tak fordi du kiggede med. Tag endelig fat i os, hvis der er nogle spørgsmål, eller du gerne vil se mere.